4. Ja. Hej, hvad kan jeg gøre for dig? Jeg vil gerne have tjekket kontonummer 0246 48 01. Ja, 2 sekunder. Skal jeg lige prøve. Ja, du er her. Ja. Hvor mange penge står der på den? Der står 50.000. 50.000? Ja. Det er et røveri! Kom ind og åbne døren! Jeg skal have alle pengene! Til nu! Der. Her! Hvad med det her sin pung? Det er min. Den tager jeg også. Og du siger ikke noget? Nej. Gør noget! Efter ham! Ja, det er nemt, at jeg lige får stjålet min pung. Han lige løbet ud af døren. Står jeg hen med køkkenet. Efter ham. Hjælp mig! Hjælp! Gå væk! Gå væk! Giv dig! Det er koldt! Fang ham! Det er jorden, for helvede! Vi har ham nu, drenge! Helvede! Lige væk! Hvad skal jeg gøre? Skal du have bank? Hjælp! Skal du have bank? Hjælp! Hjælp! Velkommen. Der har i dag foregået et groft overfald på åben gade. Vi har i aften Lasse med i studiet. Velkommen, Lasse. Ja, tak.
Du har i dag reddet en kriminel. Hvad gik det gennem hovedet på dig, da du reddede ham? Jamen, jeg vidste ikke, han var kriminel. Jeg troede bare, det var en normal person, der blev overfaldet. Så det er derfor, jeg hjalp til. Hvis du havde vidst, han var kriminel, havde du så bare ladet ham ligge og dø i sneen? Nok ikke lige frem dø, men jeg vil nok ikke have hjulpet ham så meget. Så du har fortrudt, du hjalp ham? Ja, så måske bare sagt, at jeg skulle stoppe i stedet for. Og det tror du selv havde hjulpet meget at sige til dem. Kan I lige stoppe? Måske, det er ikke sikkert. Tak for... Vi efterlyser de 4 overfaldsmænd. De vises på et klip herefter. Der vil den. Og så til vejret. Så det er det fucking kraftedme igen. Det pule lorte danske. Fuck vejr. Men jeg siger kraftedme op. Det er lorte fucking job. Fucking lort. Jeg tror, vi blev næsten. Ja, vi er opdaget for helvede. Det er på landsdækkende tv for helvede. Det er noget lort. Vi kan jo ikke vise os frem i den her by igen. Skal vi ikke bare rejse væk? Jo, vi skal finde et lille sted at gemme. Det var også hårdt for ham. Ja. Men vi har fandme da lige så hårdt nu. Kraft dem væk. Ja. Vi skulle jo bare hjælpe en ven i nød. Det er typisk. Fucking lort. Hvad skal vi gøre, drenge? Vi bliver nødt til at flytte. Det er politiet! Det er politiet! Christian Jeffersen, der hvor det sker. Forbrydernes hus. De er lige blevet pågrebet. Naboen så det ske. Hvad skete der? Ja, der skete sgu det, at der er mine 3 naboer, de havde sgu gjort det. Stjålet? Jeg har hørt, de havde slået nogen ned. Sådan er det jo. Nå, er det normalt her omkring? Ja, sådan er det jo på Grønland. Ja, det er det sgu. Guldbejere. Er der mange, var de påvirket af noget? Det var det helt klart. Jeg var hen med dem for en time siden, så ja, selvfølgelig var det. De så ikke særlig glade ud af at blive pågrebet af politiet. Hvorfor mund? Var det FBI? Nej, det var det grønlandske politi på stedet, hun. Altså inuiterne? Ja. Og teoitterne? Måske. Og Oasi! Det er set. Det har jeg lært. Det er det eneste mad, man kan få hernede. Det er fandme koldt. Ja. Hvad kan vi sige? Der sker ikke et skid på Grønland. Det er den største nyhed, der har været siden Mogens han døde. Slædehunden. Mogens. Alt herfra. Tak.